Hej YouTube. I dag sidder jeg med headset på. Og det skal ske, hvis nogle af de kloge jeg har fået. I don't know, men det er en af dem. Så har jeg fået den her, jeg optager med. Og jeg så har fået en ret god gave. Så jeg tror nok, alle sammen vil glæde til at se. Logitech mus. Og hvis jeg lige fokuserer, så kan jeg lige holde den oppe i et eller andet sted. Logitech. I kan nok ikke se det, fordi, men det står deroppe. Okay, se. Og så har jeg fået en ting, hvis jeg nu skal. Så det kan se mig. Hvis det kommer til at spole op. En rød druk. Og det er så sådan en her. Og den er svunget ned mus. Den har nogle gange med at spole ned, men det er en Logitech. Sådan her. Til min computer. Og det synes jeg nok. Ja, hulen skal du bruge til. Inden når jeg skal ind til nogle af mine venner. Sådan der. Og hvis nu de har tænkt på, at vi skal spille. Og hvis nu... Okay, jeg synes det er mærkeligt. Jeg rører herover. Men herover er døren jo. Døren står lige bag mig. Og hvis jeg rører her, og jeg rører mig den vej, så jeg rører mig den vej. Det er noget jeg forestiller mig. Jo, det kunne jeg klikke på. Okay. Nu skal jeg ikke gøre. Vi ses. Like, subscribe. Skriv ned i kommentaren. Ellers vil jeg bare sige. Rigtig mange tak for nu. Og ja. Bye. Eller nej. Farvel.